benet. Hvad vil gøre de der, de falder ned i? Nej, det gjorde det ikke. Du skulle have lagt dem ned i skoene, så er det meget nemmere. Ja, men det var så dumt at det være med. Nu har jeg skal prøve den her. Ej, det er jo faktisk. Vi skal lige bolden med på vejen, ikke? Idiot. Optager du? Ja. Tag lige bolden. Jeg synker ned. Bolden! Det er jo det quicksand, det der. Bolden for fanden. Kommer bare ikke. Hvad var det? Shit! Bolden på vandet. Skal ned igen, så bolden var væk. Flyt dig lige, Emil. Flyt dig, Emil. Og mine penge. Ja, det er løgn, ikke? Det er fucking mine penge. Så kan du gå låne penge af mig, altså.